Hej, det er Lars fra Nikon Nyt. Det er jo fantastisk vejr i dag, så jeg er trukket udenfor. Sidder nu på min terrasse. Solen skinner. Jeg kan stadig ikke lige have en sweater på, fordi der er lidt vind. Men I kan jo se på mine øjne, at jeg har dejlig solskin lige direkte i ansigtet. Lige her i dag vil jeg lige tale om det nye Nikon D3300, som er kommet på markedet. Og det er jo et fantastisk spændende, lille, kompakt spejlreflekskamera, som vi har fået på markedet nu. Jeg er så heldig at få en af de første pakker, der er kommet til landet. Og lad os prøve at pakke den ud. Se hvad der er i den. Der er jo det sædvanlige tilbud om at komme med på et Nikon begynderkursus i forskellige sprog. Der er jo en bunke manualer igen på forskellige sprog. Dem smider vi herover. Så er der lidt garantibevis til kamera og objektiv. Der er en View NX Nikon program. Og så er der selvfølgelig det, vi er det mest interesseret i. Et kamera og et objektiv. Lad os lige prøve at pakke det ud her. Så er kameraet. Og så tager vi objektivet. Jeg har skrevet en hel del om det objektiv her, fordi det er meget kompakt i forhold til det 3200. Der er stadigvæk en film her, hvor den lader lige sidde. Prøv lige at montere objektivet. Sådan. Så er vi klar. Den fysiske størrelse minder meget om forgængeren D3200. Dog er det mindre, fordi objektivet er mindre. Det ligger godt i hånden. Også med lidt store hænder. Jamen, vi skal lige have lillefingeren nedenunder til at støtte med. Men ellers så ligger det meget naturligt i hånden. Meget let. Kamerahus og objektiv. Det er plastik. Konstruktionen, det er det jo i den her prisklasse. Men hvis man ikke udsætter det for vildt meget fugt og regn og støv og så videre, jamen så er der ikke noget problem i det. Hvad kan vi sige om specifikationerne? Jamen der er 24 megapixel sensor i det her kamera, og det er uden AA-filteret, der gør, at det er meget skarpt, den her sensor. Samme sensor, som sidder i 7100, så man får utrolig meget for pengene her. Fokussystemet, det er 11 punkter. Det er også rimelig standard for kamera i den her prisklasse. Og det centrale punkt, det som vi som mest bruger, jamen det er krydstypen, det vil sige, at det både kan fokusere horisontalt og vertikalt, hvilket er en fordel, når man skal fokusere hurtigt. Det er jo et DX-kamera, så det er den lille sensor, APS-C-sensoren, men det er det jo i de her prisklasser. Billedprocessoren, det er XSpeed 4, så igen den allerseneste standard fra Nikon. Og som en konsekvens af den nyeste teknologi, jamen så er ISO-området også sat til ISO 100 til hele 25.600. Det er det, man kalder det naturlige ISO-område for et kamera. Det er jo helt abnormt. Hvornår kommer vi egentlig over ISO 6400? Det er sjældent, det sker. Men nu kan man altså mulighed for at gå helt op til 25.600. Så det er igen et plus for den her kameratype. Når man tager 5 billeder i sekundet, ja, når man har investeret i den her prisklasse, så har man heller ikke brug for mere. Skærmen bagpå, det er 3 tommer. Standard 921.000 pixel. Så god kvalitet igen. Den kan optage fuld video, 1080p. HD-video igen, som man forventer på markedet i dag. Dog er det også med en ret avanceret autofokusfunktion, der er på videodelen, så man kan fokusere, mens man filmer. Det kommer med 13 sådan effektprogrammer, kan man kalde det, i kameraet, så man har mulighed for at efterbehandle sine billeder i kameraet. Et af dem, som jeg synes er meget sjovt, det er det, man kalder nattesyn, og
Det betyder egentlig, at man skruer ISO'en op til de abnorme tal, der hedder 102.400. ISO 102.400. Så er det vi kan se i natten. Så det betyder så også, at det billede, man får, det er monokromt sort-hvid. Men det er jo en sjov lille egenskab at prøve at eksperimentere med. De her 13 programmer virker både i foto- og videodelen, skal vi lige huske. Som sædvanligt, så er der en god brugervejledning i det her kamera. Der er 2 specielle knapper, som er værd at tage med. Den ene, det er sådan en infoknap. På det dyre kamera, der har vi sådan et LCD-panel heroppe i toppen, hvor der kommer nogle standard eksponeringsinformationer, som man hurtigt kan se, og så dermed vurdere, om man har den rette indstilling på kameraet. Det har man jo ikke på de her lidt billigere kameraer. Men så har man så lavet den her infoknap, der gør, at den samme information nu kommer bag på skærmen. Så det er jo en lynhurtig måde at lige at få et overblik på, hvad er eksponeringsindstillingerne og de øvrige indstillinger på det her kamera. Ligeledes har man en i-knap, en infoknap hernede, og hvis man trykker den, så går man hurtigt ned til de mest anvendte indstillinger fra menustrukturen, så man ikke skal ned og bladre rundt i menuen for at komme frem til dem. Man trykker blot på i, og så kommer de mest anvendte frem. Igen, det gør, at betjeningen af kameraet er meget, meget hurtig. Objektivet, jamen det er et 1855 standard objektiv, men det er altså et nyt objektiv, der er lavet til det her kamera. Og det nye er også den her knap, det vil sige, at man trykker på den, og så kan man så zoome ud intervallet, men man klikker den på plads. Sådan. Så får man det her kompakte design. Ellers er knapperne jo i et langt stykke af vejen, som vi kender fra de her kompaktkameraer. Og nu vil jeg gå ud og skyde på billeder med kameraet, så I kan se, hvad billedkvaliteten er. Jeg er ikke i tvivl om, at den er i top. Med 24 millioner pixel, der har man ikke brug for mere. Altså der kan man lave A1-print med meget, meget høj kvalitet. Det interessante er jo at se, hvordan det her er sådan operationelt, altså hvordan man kan indstille kameraet, når man er ude og fotografere. Det vil jeg selvfølgelig teste og skrive lidt mere om, når jeg kommer med min uddybende test på min blog nikonnyt.dk. Prisen? Ja, man får ufattelig meget for pengene her. 4.375 er omkring de billigste priser i markedet i dag, og fotodanica.com har den pris. Og det vil sige, at man for omkring 4.400 kroner får man et fantastisk kamera, der ikke fylder ret meget, vejer ret meget, men har nogle horrible gode specs for et kamera i den her prisklasse og størrelse. Og hvis man er blot af det, man kalder en glad amatørfotograf, gerne vil tage landskabsbilleder, portrætter, børnebilleder, filme lidt fester og lidt sportsevents og have det med på ferien og alt det, hvad man nu normalt bruger et kamera til, så er det her kamera. Så får man alt, hvad man skal bruge en Nikon D3300 med det udmærkede standardobjektiv 1855. Derfra kan man så begynde at overveje, at man skal skaffe sig et stativ, hvad jeg anbefaler stærkt for at stabilisere sine billeder, når man er ude og tage landskabsbilleder osv. Og så er der et hav af masse andet udstyr, man kan købe til det her kamera. Men mere om det, når jeg kommer med mere uddybende anmeldelser på nikonnyt.dk. Det var alt fra Lars Kirstein den her gang.